Hej. I denne video vil jeg fortælle og vise jer lidt om de professionelle frysebokse fra Tefcold. Her ser du det indvendige lys, som er monteret indvendigt i låget. Det giver en god arbejdsbelysning, selv når kummefryseren står på et mørkt lager eller i en kælder. I denne her model følger der 2 kurve med som standard. Flere kurve kan tilkøbes. Robust og rengøringsvenlig inderside. Indersiden er lavet af hvidlakeret stål, som er stærkt og nemt at holde rent. Fordelen ved at købe et produkt som dette fra Tefcold er, at det er et dansk firma, en af Europas største eksportører og importører af kølemøbler. Deres produkter er i høj kvalitet, som vi kender og forventer her i Europa, ikke mindst i Danmark. Hvis der er behov for det, kan skillevæggen nemt fjernes. Bundproppen her bruges, når du skal afrime fryseren, så vandet nemt kan løbe ud. Der er også en udvendig afløbsstuds, så vandet ledes ud foran på fryseren. Fryseboksen har også en lås, 2 nøgler medfølger. Du er altid velkommen til at kontakte os for rådgivning for valg af kølemøbler. Vi har et stort udvalg, og mange af Tefcold produkter kan du se i vores showroom eller på vores livestreaming direkte fra showroomet. Her ser du et udvendigt termometer. Denne grønne lampe lyser, og det indikerer, at der er sat strøm til fryseren. Den røde alarmlampe lyser ved en temperatur på -12 grader eller højere. Den gule knap er aktiveret, betyder at superfrys er tilkoblet, hvilket bevirker, at termostaten er frakoblet og kølesystemet kører konstant. Denne funktion bruges ved indfrysning af større mængder på én gang. Termostaten kan indstilles på en skala fra 1 til 7, hvilket svarer til ca. -15 til -25 grader. En indstilling på 3 til 4 vil i de fleste tilfælde være optimal. Kølesystemet kan frakobles ved en indstilling på 0. At stille den på 7 svarer det til -25 grader. Der følger et sæt hjul med, som jeg vil anbefale, at du monterer. Her er det nemmest at vende fryserne op på højkant og så montere hjulene. Det er meget enkelt, og hvis du bruger denne metode, skal du lige vente 2 timer, før du tænder for fryseren igen. Tefcold har altid reservedele på lager til deres forskellige modeller og til meget fordelagtige priser. Faktisk nogle af de bedste på markedet. Når du handler hos os, får du desuden fastshop.dk god service med i købet. Vi ses!